Okay, shoot. Og fri for at lave skærmeaftryk af det. Det var 7, og det er så dem, jeg har gemt, jeg kørte hernede fra. Den der var der ingen i. Collect fireflies from Weeping Woods. 3 ud af 5. Dem fik jeg i den første af dem. Næste klarede jeg ikke nogen, så den er ikke videooptaget her. Og næste, men der klarede jeg samtlige 5. Næste tog jeg 2 mere i. Med 7.